Henter lige nogle æg. Nej, det var ikke æg. Det var det ikke, nej. Skrambelæg. Jeg kan godt lide mad. Ja, det ved jeg, Bav. Ja, så, men hvad laver du her, Bav? Kan du dufte af æggene? Altså, jeg kan godt dufte æg, inden at de bliver lavet. Men det er fordi, jeg tænkte, at du er ret klog, Anton. Ja. Det er også fordi, jeg har de her briller, Bav. Så ser jeg ret klog ud. Ja, så ser du også. Jeg ser ikke dum ud, Bav. Nej, det gør ikke. Kalder du mig dum, Bav? Nej, vel, Bav. Nej, men det er fordi, jeg tænkte, hvad er det, den treenige Gud er? Altså? Den treenige Gud? Ja. Nu skal du høre, Bav. Okay. Det kan jeg faktisk forklare med det her æg, Bav. Et æg? Et æg. Ej. Nå, Bav, nu skal du høre. Ja. Du ved, altså for eksempel ligesom når du er ude at handle, ikke? Og jeg sidder herhjemme og laver ingenting, ikke? Ja. Så faktisk så er det hjælpepædagog. Ja, det er hjælpepædagog Per, der gør det hele. Ja, Per. Men du ved, når Per er ude at handle, så siger han ikke, hej, jeg kunne godt tænke mig at købe noget æggeskal og noget æggehvide og noget æggeblomme. Det siger ja. Per ikke, vel? Nå, nej, Per, han siger, jeg vil gerne købe et æg. Ja. Ikke? Jo. Men Bav, der er lige noget, du skal huske. Du skal huske, at du skal passe på, når du... Ej, hvor er den varm, den der. Men Anton, det kunne du jo ikke vide. Nej, det... Nej, Bav, det kunne jeg ikke vide, nej. Okay, Anton, så du siger, at Gud, det er ligesom et æg. Det er altså mærkeligt, synes jeg. Det kan man egentlig godt sige, Bav, faktisk. Det kan man faktisk godt sige. Jo. Men hvis vi nu for eksempel siger, at æggeskallen, ikke? Ja. Det er Jesus, ikke? Okay. Og hvis vi så siger, at æggeblommen, du ved, det gule indeni, ikke? Ja. Bav, det gule. Ja, det er faderen, ikke? Okay. Og du ved, faderen, det er ham, som sendte Jesus, altså læmet, man kan sige, til jorden, ikke? Ja. Og så har vi så æggeviden. Det kan så repræsentere, det er et fint ord, jeg ved det godt, Bav, men det kan repræsentere Helligånden, ikke? Helligånden. Okay? Ja. Er du med? Ja, det tror jeg. Okay. Men altså, Bav, og da sønnen han så, altså ikke sønnen, men sønnen, han døde på korset, ikke? Ja. Så gjorde det så, at vi nu kunne modtage Helligånden, og altså være i et forhold med Gud. Ja. Det er Jesus læme, som, altså her der er Jesus blevet korsfæstet, og ud så får vi ligesom Helligånden og Gud, og det er jo ligesom Gud, der har sendt Helligånden til os, som gør, at vi nu kan være i et forhold med Gud. Forstår du det, Bav? Ja, men jeg synes mere, det ligner mad. Det er rigtigt, Bav. Det er spejlæg, vi er ved at lave, og vi skulle lave scrambleæg, ikke? Det er altså rimelig vildt, Anton, at han er tre, men han er kun én. Ja, men det er rigtigt, Bav. Men det er så også derfor, at altså, man siger ikke for eksempel, hey Bav, jeg tror på faderen, sønnen og Helligånden. Men så siger man sådan i stedet for, hey Bav, jeg tror på Gud. Fordi at det er sådan en tre, ikke? Forstår du det, Bav? Ja, og det gør vi, Anton. Ja, vi forstår det. Ja. Ja, vi forstår det, Bav. Vi forstår det godt. Ja, det er rigtigt, Bav. Det er fordi, jeg lige har forklaret dig det, Bav. Kan du ikke huske det? Jo, ja. Jeg tror, Per han kommer. Nå, vi må hellere skynde os at lave noget mad til Per. Skal vi ikke spise det nu, Anton? Nej, vi skal lige vente til Per kommer hjem. Okay.